god aften og velkommen til 21 nyhederne. I dag sætter vi stor fokus på den slemme sygdom, kræft. Hvert år får 32.000 danskere konstateret kræft. Og hvad skyldes det, Mogens Hansen? Hver tredje dansker får kræft. Noget af det kan skyldes tobaksrygning, sol, overvægt. Der er mange faktorer, der spiller ind. Nogle er også aflige. Brystkræft kan være aflige. Men det er meget forskelligt, men for eksempel hver tredje dødsfald skyldes tobaksrygning. Hvor ser du på, at kurere kræft? Nej, man er stadig på samme stadie som de senere år. Kemobehandling er stadig det sidste, ja, det der kan kurere kræft. Kræft vil altid være der, som vi ser lige nu. Der er sindssygt ikke måder at kunne udslippe kræft på, men kemobehandling er det, vi behandler kræft. Og tak til Mogens Hansen. Vi har været så heldige at få Nikolaj Jensen med ind i studiet. Nikolaj fik konstateret kræft for 4 år siden. Og Nikolaj, hvordan har du det den dag i dag? Tak fordi jeg måtte komme. Jeg har det godt den dag i dag, men det var et hårdt sygdomsforløb. Men jeg vil sige, at jeg er kommet godt igennem det. Det var en hård kemo, og det var ikke særlig fedt at miste håret. Men jeg måtte jo leve med det, og jeg er glad for, at min familie og venner har været der for mig. Gjorde du noget specielt for at holde op i det svære sygdomsforløb? Altså, jeg havde det godt i lange perioder. Så var det selvfølgelig også de perioder, hvor kemoen den gjorde mig meget træt, og jeg havde ikke så meget energi og overskud. Og ja, men selvfølgelig min familie og venner hjalp mig igen. Og, ja. Mange tak til dig, Nicole Jensen. Og nu har vi et telefonopkald igennem til Charlotte Birkhoff. Hvornår fik du konstateret kræft? Jeg fik kræft. Jeg fik det sidste år, den 19. april, så fik jeg diagnosen brystkræft. Der fik jeg taget sådan en biopsi og fik brystkræft. Fik jeg lavet brystkræft. Hvem overleverede beskeden til dig? Ja, det gjorde den. Altså, jeg fik taget en biopsi, og så kommer man op 14 dage efter, og så får man svaret på den her biopsi. Så det var det en læge, der gjorde, en overlæge. Okay. Var du alene, da du fik beskeden? Ja, det var jeg. Hvordan var det at fortælle familien det? Det der er det værste. Yeah. Synes jeg faktisk, det er faktisk, at du skal sige det til sine børn. Yeah. Så har jeg 3 børn, ikke? En pige på 25, og en pige på 23, og en dreng på 14. Ja. Yeah. Så det er ikke særlig sjovt, at fortælle sine børn det. Nej. Fordi de bliver selvfølgelig bange og bekymrede. Hvordan reagerede dine børn på, at du var syg? Jamen, de blev selvfølgelig dybt lykkelige. Men så så de også, hvordan jeg ligesom fortsatte mit normale liv, som så meget, som man kan. Ikke? Altså, der er jo selvfølgelig dage, hvor man brækker sig. Men altså, jeg fortsatte mit normale liv så meget, som jeg kunne. Ja. Og så blev hverdagen jo mere normal, også for dem. Så fortsatte vi egentlig, så blev vi enige om, jamen, det skulle vi lige have igennem. Og så ud på den anden side. Var der nogen symptomer, inden du fik konstateret kræft? Ja, jeg havde en knudebryst. Okay, så. Og det havde jeg haft et halvt år, men jeg var ret sikker på, at jeg var så sund. Så det kunne ikke være noget, som... Nej, så det kom som et chok. Ja, så det kom som et chok, ja. Påvirkede sygdommen dit humør? Nej, det tror jeg faktisk ikke, også fordi jeg opførte mig ikke anderledes, end jeg gjorde før. Selvfølgelig var der dage, altså selvfølgelig var jeg jo gennem kemo, og der bliver man jo lidt syg en gang imellem, ikke? Når man bliver ret syg, ikke? Jo. Men jeg blev ved med at arbejde, og blev ved med at gøre det samme, som jeg hele tiden har gjort. Blev du behandlet anderledes af familie og venner? Det har jeg ikke fået lov til. Nej. Fordi jeg har valgt ikke at lade den få lov til at påvirke mit humør. Okay. Fordi der er jo ikke rigtig nogen af os, der ved, hvornår vi dør. Ja? Nej. Det kan jo godt være, at man bliver kørt over en bil i morgen. Yeah. Det kan også være, at man dør af kræft, men ved det jo ikke rigtigt. Det kan også være, at man bliver helbredt. Yeah. Så derfor der har jeg ligesom valgt at lade være med at lade den få lov til at påvirke mit humør. Påvirkede sygdommen der fysisk og psykisk? Ja, fordi jeg synes, at det skyldte jeg egentlig også andre at fortælle om min situation. Når det nu var, at jeg havde sådan et sundt og stærkt udgangspunkt. Så give min historie videre. Hvordan havde du overskud til at lave foredrag og bøger om det? Fysisk
gjorde den jo, mens jeg var i kemo, det er klart. Ja. At, ens muskulatur forsvinder jo, og man bliver syg, og altså, men der er en masse forskellige ting, som ikke er særlig behagelige i den periode, man er i kemo. Men bagefter, så kommer man så hurtigt igen, specielt hvis det er, at man har været sund og stærk før. Altså, så kommer man så faktisk ret hurtigt igen. Psykisk har det faktisk ikke rigtig så lov til. Jeg har simpelthen ikke vil give det lov til at rykke. Selvfølgelig bliver man ked af det, når man skal fortælle sine børn. Og sådan. Jeg har ikke rigtig vil give det lov til at få lov til at rykke ved noget psykisk hos mig. Jeg vælger at være glad. Vælger at leve livet i stedet for at være bange for død. Påvirkede det din følelse af at være kvinde? Altså for eksempel med hår? Ja, det har ikke været særlig sjovt, og mit hår og vipper og bryn og alt sådan set er absolut ikke særlig sjovt. Og man føler sig ikke særlig lækker, nej. Eller at jeg bliver kvinde, det gør man ikke. Men det kommer jo tilbage. Ændrede du dig, da du var syg? Til hvor du var syg? Jeg vil sige, jeg har ikke sgu ikke ændret mig. Ikke som person, nej. Jeg er stadig den samme. Har du nogen gode råd til andre, der får kræft? Det er vigtigt at have et stærkt udgangspunkt. Det vil sige, det er vigtigt at motionere, det er vigtigt at spise sund kost, og det er vigtigt at tænke de positive tanker i stedet for negative. Fordi det får en bedre igennem sin hårde tider, som alle mennesker oplever på et eller andet tidspunkt i deres liv. Ja. Vi skal så rent alle sammen op ad en bakke på et eller andet tidspunkt i livet. Tog du sygdommen som en test? Altså, jeg har valgt. Jeg tror, at det handler meget om et valg, jo, fordi man kan jo meget, meget hurtigt med sygdommen ligesom tage over, så man bliver ked af det, ikke? Og sidder og har ondt af sig selv, og synes, det er for helt forfærdeligt. Jeg har valgt at se det, og prøve at tage det, så det var positivt, og prøve at være stærk også igennem det, ikke? Også for mine børns skyld. Og mange tak til Charlotte Birkhoff. Og det var alt, vi havde i denne scene nyheden.